Ja, jamen vi er jo kommet til bedeudlæsning. Så hvordan det her egentlig skal udforme sig, det afhænger meget af, hvor længe I synes, vi skal blive ved. Fordi bedeudlæsning, det er jo en prædiken. Og I vil også gerne have en prædiken. Så det må vi se jo. Men jeg holder øje med jer, og hvis I ser for trætte ud, så skal jeg nok gøre det kortere. Temaet for den her bedeuge er jo, at nu brænder tampen. Nu nærmer det sig. Er vi enige i det som adventister, at nu brænder tampen? Er det kun mig, der føler, at det hele bliver lidt hedt og vildt rundt omkring os? Og det tyder på, at de ting, som vi har snakket om i mange år, at nu nærmer der sig et eller andet. Hvad nærmer der sig? Hidtil usete begivenheder rundt omkring i verden minder os om, at verden hurtigt forandrer sig. Både naturkatastrofer og menneskeskabte katastrofer sker oftere og bliver mere voldsomme. Ja, der er politiske situationer i mange lande, som er nærmest umulige at løse. Moralen i både samfund og kultur nedbrydes. Den globale økonomi befinder sig på farlig grund og kan når som helst ende i økonomisk kaos. Tværkirkelige bevægelser skaber kompromitterende situationer. Vi skal altid være venlige og opmuntrende over for andre kristne og trosretninger. Men vi må stadigvæk passe på ikke at alliere os med økumeniske kirker eller andre grupper, som bestræber sig på at neutralisere de bibelske trospunkter, som syvendedags adventisterne sætter højt. Alt imens vi ser skelsættende begivenheder overalt omkring os, så ved vi, at de alle peger hen imod det mest utrolige og livsændrende begivenhed nogensinde, Kristi genkomst. Og dette er kulminationen af alle de troendes håb igennem århundreder. Esajas beskrev denne herlige begivenhed og sagde, på den dag skal man sige, han er vor Gud, vi satte vort håb til ham, og han frelste os. Han er Herren, ham håbede vi på, lad os juble og glæde os over hans frelse. I salme 50 så står der, hvor Gud kommer, han tiger ikke, foran ham går en fortærende ild, omkring ham raser en vældig storm. Da Jesus var på jorden, så forsikrede han sine disciple med ordene, jeg går bort for at gøre en plads rede for jer, og når jeg er gået bort og har gjort den klar, så kommer jeg igen for at tage jer til mig, for I også skal være der, hvor jeg er. Og han gentager løftet i åbenbaringen 22. Ja, jeg kommer snart. Salig er den, der holder fast ved profetiens ord i denne bog. Ja, jeg kommer snart, og med mig har jeg min løn for at gengælde enhver efter som hans gerning er. Ja, står der i vers 20. Jeg kommer snart. Jamen, hvor snart er snart? Og nu har jeg tænkt mig at sammendrage det lidt, fordi I har jo hele teksten her, så I kan gå hjem og tænke lidt over det her. Så jeg kommer til lige at flette det hele lidt sammen og sige til jer, at i vores moderne tilværelse med Instagram og mange smarte ting og sager på vores devices, så kan tingene gå meget hurtigt. Er det ikke rigtigt? Husker i 2011, var det ikke der, at den 11. september, var det 2011? Nej, det passer ikke. Hvornår var det? Det var 2001, det er mange år siden efterhånden. Hvor hurtigt gik det fra, at der skete noget derovre i Amerika, til vi hørte det her? Vi så det ske på skærmen live. Hele verden sad klinet til skærmen og sagde, what? Det er da det vildeste, vi nogensinde har set. Kan I huske, hvor I var henne? Kan I huske dagen? Kan I huske noget? Altså, jeg er dårlig til at huske ting. Men lige det der, det kan jeg godt huske, fordi jeg var lige over på den anden side af gårdspladsen, over ved trykmaskinerne. Og lige pludselig så var der en, der kom rendende og sagde, hey, prøv lige at se, der er noget vildt i gang. Og fjernsynet, det stod over hos Marianne. Så løb vi derover, og så sad vi alle sammen og kiggede. Det var altså en skelsættende begivenhed.
Og den viser bare, hvor hurtigt ting kan gå. Men så alligevel, når vi kigger på tingene, der sker i dag, ja, det sker vildt og voldsomt. Der er naturkatastrofer her. Der er krige der. Der er problemer alle vegne. Det hele brænder, hele vejen rundt. Men hvad skal vi gøre? Altså, hvad skal der ske nu? Det synes jeg faktisk ikke sådan. Jeg synes ikke, vi har mødt en så skelsættende begivenhed, som den der fra 2001 endnu, som samler hele verden om en krise. Det er ligesom mange kriser. Og det vil jeg gerne tage som et tema til det, jeg vil sige her. Det er, når vi læser de her ting, som Ted Wilson, som er en god mand, han har set er vigtigt for at holde os sammen som en flok og gøre os klar til de her ting. Så vil jeg gerne stille spørgsmålet til jer og til mig selv her lokalt. Hvad skal vi gøre? For sådan var det jo i Det Nye Testamente, at Peter, tror jeg det var, der holdt en gudstjeneste, eller han holdt en prædiken der lige efter pinsefestens dag, og der står, det stak dem i hjertet, og de spurgte Peter, hvad skal vi gøre? Og så sagde han, omvend jer, og I lader døbe. Men hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre nu, når vi ser de her ting ske? Skal vi bare vente? Ja, det er jo sundt og godt at vente, hvis man kan, uden at falde i søvn. Men det allerbedste, jeg tror, vi kunne gøre nu, det var at tage et alvorligt kig på os selv. Og så tage et alvorligt kig på Guds plan. Og så sige, er vi på linje med Guds plan? Så hvis I vil tillade det, så vil jeg gå af fra den her slagne vej og føre jer med ud i nogle tanker, som jeg har gjort, som er lige så meget til mig selv, som det til jer. Og jeg har tænkt sådan, at hvis jeg skulle holde en prædiken her nu, det er jo længe siden, jeg var her sidst, og hvem ved, hvor længe det var, før jeg kommer igen, så måske skal man holde hver prædiken, som om det var den sidste. Tænk nu, hvis jeg aldrig så jer igen. Hvad kunne jeg efterlade jer med, som kunne hjælpe jer og kunne hjælpe mig selv? Og det, jeg har tænkt over, det er, at for at gøre verden klar til denne store begivenhed, vi venter på, Jesu genkomst, så skal der være en vækkelse. Den er lovet os, og du bad for den. Det hørte jeg dig sige. Du bad for den vækkelse, som Herren har lovet. Der står jo om vederkvælelsens tider. Husvælelsestiderne står der faktisk på den danske bibel. Altså den tid, the times of refreshing, der skal komme til sidst for at gøre høsten moden. Jeg har gået og spurgt mange her på det sidste, den vækkelse, hvor er den hen? Er den her? Og der er der nogen, der siger, jo, de mener, at den allerede er her. Jamen, fair nok. Og de er faktisk ikke engang medlemmer af baptistmenigheden. Men de oplever i andre kristne samfund, at der er noget, der er grøde i. Der sker noget. Der er en ny interesse. Der er en ny samtale. Og det kan jeg sådan set, det er jeg glad for at høre. Og jeg tænker, at det svarer også til, hvad vi oplever. Jeg synes, vi oplever en stille vækkelse. Altså, der er ikke noget vanvittigt hul om hej, men dog er der rundt omkring mere og mere opmærksomhed, fordi man skal næsten være født under en sten, eller ligge under en sten, hvis ikke man har forstået, at verden er bare blevet vild. Alle går og tænker over, hvad sker der nu? Men det, vi venter på, det er, at denne vækkelse skal gøre menigheden klar. Hvorfor skal den være klar? Det er, fordi Jesus har bedt for menigheden. Jesus har en plan med menigheden. Og den plan skal realiseres, og den bliver realiseret. For sådan er det med Jesus. Han lægger en plan, så får han den også til at ske. Så vi skal læse i Johannes evangeliet kapitel 17, og vers 11, 18, 21-23. Johannes 17, vers 11, 18, 21-23. Nu kommer jeg til dig, siger Jesus til sin far, for jeg skal ikke længere være i verden, men de
skal leve i denne verden. Hellige far, hold din hånd over dem som du har givet mig. Beskyt dem med din mægtige kraft, som du gav mig, for at de må være ét, ligesom vi er ét. Som du sendte mig til verden, sender jeg nu dem til verden. Jeg beder om, at de alle må blive ét, ligesom du og jeg er ét, så verden kan tro, at du har sendt mig. Den herlighed, du gav mig, har jeg givet videre til dem, for at de kan blive ét, ligesom vi er ét. Når jeg er ét med dem, og du er ét med mig, så er enigheden fuldkommen. Og så vil verden indse, at du har sendt mig, og at du elsker dem, ligesom du elsker mig. Ja, venner. Jesus, han blev jo vist på stærk måde som Guds søn. Altså, vi skal jo ikke tro på Jesus ud af ingenting. Hele det gamle testamente, som vi snakker om i sabbatskolen, peger på Jesus. Og alt, hvad der skete omkring Jesus, var fuld af tegn og stærke gerninger. Døve kom til at høre, blinde kom til at se, sultne blev mætte, evangeliet blev forkyndt, hele Jødeland blev vendt på hovedet. Det var stærkt. Sådan blev det vist tydeligt, så alle kunne vide det. Det der, han er ikke normal. Han er noget usædvanligt. Og så kunne de jo høre ham sige, jeg er Guds søn. Så var der nogen, der hadede ham for det, men der var andre, der sagde, jamen, hey, det er måske Messias, vi har fundet. Du ved, der var jo nogle af hans disciple, som tog deres brødre med og sagde, hey bror, jeg tror, jeg har fundet ham. Jeg har fundet Messias. Kom og se. Så der var ingen tvivl om, Gud, han fik det markeret tydeligt nok til, at alle, som overhovedet ville, de kunne vide, hvad der foregik. Hvad skal være tegnet, der får verden til at tro nu, ifølge de vers, vi lige har læst? Hvad står der? Ja. Jeg kan se, at i de vers, jeg har taget frem her, der står der det der med 1. Det står i hvert fald 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-7 gange står der, at de må være 1. Det er et stærkt bevis. Så det vi bare skal spørge os selv nu, det er, at vi skal spørge os selv lige her, hvor vi er nu. Kan vores fællesskab lige her i Holstebro blive bedre? Kan det blive bedre? Det kan det jo. Halleluja. Det er det, Jesus han gerne vil. Han vil gerne hjælpe os med, at vores fællesskab skal blive bedre og bedre. Hvor godt skal det blive, vores fællesskab? Skal det blive sådan, so-so? At vi bare kan holde hinanden ud og sige, jeg håber ikke, jeg ser dig før næste sabbat, fordi jeg har fået rigeligt af dig. Altså, ikke mere af dig, tak. Hvor godt var det fællesskab, Jesus han refererer til, som han gerne vil have, vi skal have? Så tæt skal det. Det er meget tæt jo. Det kan ikke blive tættere. Så jeg tænker, det er et højt mål at sætte, altså, at vores fællesskab skal blive så godt. Jamen det er jo ikke menneskeligt muligt. Vi er jo alle sammen så forskellige. Vi lever i en pluralistisk, relativistisk, humanistisk, materialistisk verden, hvor vi overhovedet ikke kan holde hinanden ud. Og så blande forskellige kulturer og nationaliteter og sådan noget, det går da helt galt. Det kan jo ikke lade sig gøre, vel? Kan det det? Ja, menneskeligt set, så ser det måske håbløst ud, fordi folk de kriges jo ude i verden, så det halve kan være nok. Men måske er det lige præcis der, Gud han faktisk vil vise, at den måde hans rige er bygget op på, det kan få det til at ske. At alle stammer, tungemål og folk kan blive ét i Kristus. Det bliver stærkt. Måske skal vi se frem til, at den samme kærlighed, offervillighed og ivrighed, som den første menighed havde, lige da Jesus var blevet korsfæstet og var stået op igen, at det er noget af det samme, at Jesus han længes efter skal ske igen.
Men det er faktisk svært. Det er faktisk meget svært. Og for at illustrere lidt, hvor svært det er, så vil jeg komme med nogle praktiske eksempler, fordi jeg har heldigvis fået lov til at erfare nogle ting. Så sådan er det nogle gange, at man læser noget, man ser noget teoretisk, men det giver bare en overfladisk forståelse af det. Men når man får lov til at gå ind i en situation med rigtige mennesker, som man oplever på egen krop, så bliver det hele sådan meget mere sådan håndgribeligt. Okay, det er faktisk et svært problem. Fordi hvis I ser på kristenheden fra Jesus, han stiftede den for 2000 år siden, og indtil i dag, så kan vi jo godt sige, at vi kan godt sammenligne det med et træ. Jesus, han plantede menigheden. Han sagde til Peter, du er en lille sten, men på denne klippe vil jeg bygge min kirke. Og helvedes porte skal ikke få magt over det fællesskab. Men det ser godt nok ud til, at helvedes porte har der i hvert fald angrebet det fællesskab. Fordi jo, det voksede, oldkirken voksede frem. Der var biskopper i alle byerne for at passe på fællesskaberne, fordi sådan er det. Fællesskaber uden en hyrde, hvordan fungerer det? Hvor der ingen hyrder er, hvad gør fårene? Så render de til alle sider og bliver ren forvirring. Så selvfølgelig var der gode hyrder i oldkirken, og de var biskopper i byerne og i landene. Men så ved I jo historien, hvordan at politik begyndte at snige sig ind, og lige pludselig var biskoppen i Rom mere end de andre biskopper. Og lige pludselig så skulle Romerriget fortsætte sin eksistens ved at blande det kristne ind i politikken. Så stammen vokser opad, men hovedstammen af det her træ, hvor de fleste mennesker er, vokser nok en forkert vej. Så der er kun nogle få her og der, som holder fast i den enkle, uforfalskede gudsfrygt, som ikke tager hensyn til politik og ønsket om at tækkes hedningerne og holde soldagen og bede for de døde og gøre gode gerninger, som om det kan betale dig vej til himlen, og alle de skikke, som den katolske kirke fik snedet med ind i kristendommen. Så hovedgrenen vokser en forkert vej, men nogle små grene vokser videre op. Men så kan vi jo så se der for 500 år siden, så er der reformtider, hvor at en stor gruppe, specielt i Europa, vågner op og genopdager bibelske sandheder. Og med den frihed, som denne reform giver, er der nu mulighed for, at alle mulige kan og skal selvfølgelig læse Bibelen. Men lige pludselig så er det ligesom om, at træet vokser ud af. Kan I forestille jer et træ med mange grene, der går i alle mulige retninger? Og allerede på Martin Luthers tid, så ved jeg jo, der var en, der hed Zwingli. Og er det ikke rigtigt? Nej, det passer ikke. Der er en, der hed Calvin. Og allerede der, hvor protestantismen blev indført i Danmark, så var man meget bekymret for calvinisme. Calvinisme, det var jo, hed han Jean Calvin, eller sådan noget, og han var fra, I må lige hjælpe mig lidt med historien, jeg har ikke lige læst op på ham der Calvin, sådan lige for nylig, men han havde jo en reformeret tro på Bibelen, men den var lidt anderledes end Martin Luthers. Og han gik op i nogle ting omkring forudbestemmelse. Han troede og sagde, hør nu her, når Gud har al magt i himlen og på jorden og kender fremtiden, så har han også bestemt, hvem der allerede er forudbestemt til frelse. Forudbestemmelse. Og det var Martin Luther og protestanterne her i Nordeuropa bekymrede for. De sagde, nej, det er den forkerte måde at læse Bibelen på. Så jeg har lige læst noget historie nu for nylig om, at der var noget i Danmark, der hed kryptokalvinister. Krypto, det betyder skjult. Det vil sige, at de var kalvinister, men de turde ikke at sige det højt, fordi de vidste jo, at kongen sammen med de, han havde fået fra Tyskland til at komme og hjælpe, og for eksempel Hans Tausen, som var en dansk munk, der var nede i Wittenberg og var blevet uddannet, de stod ligesom for, at nu skal vi lede kirken i Danmark den rette vej. Og så er så nogle kryptokalvinister, fy, skamme, man må ikke gå rundt og sige sådan nogle ting, som ikke stemmer med den lære, som Dr. Luther, han fremfører.
Fordi han er den sande hyrde. Han er den, som Gud har hjulpet os, brugt til at hjælpe os til at se sandheden. Så der blev sådan noget med, at de der kryptokalvinister, de blev fyret fra universiteterne, og de blev afsat, hvis de var præster her i Danmark. Der blev ikke nogen slået ihjel, men det gjorde der så nede i Tyskland et sted. Der var der en kryptokalvinist, som protestanterne slog ihjel. Jeg troede det var katolikkerne, der slog de anderledes tænkende ihjel. Jeg troede ikke, det var protestanterne, men jo, det gjorde de så også. Og det er bare begyndelsen på sådan noget, hvor at træerne vokser ud, eller grenene vokser ud i alle retninger. Og det er altså et problem, som vi har i dag, det kan jeg godt hilse at sige. Bare inden for adventisme, der har vi jo selvfølgelig mange mennesker, der har mange forskellige meninger om mange ting. Men vi er da ikke gået i opløsning endnu. Heldigvis ikke. Og hvorfor er vi ikke det? Jamen det er jo vel fordi vi et eller andet sted har holdt fast i vores tillid til, at det som vores åndelige forfædre, Joseph Bates, Ellen, James White, alle de her mennesker, de satte i gang. Det er stadigvæk gyldigt. Det er stadigvæk værd at holde sig til. Og vi har undgået, jeg tror det er meget på grund af Ellen White, at vi har undgået splittelser. Sådan, altså, der har været små afsplitninger fra Adventistkirken, men vi er ikke sådan blevet spaltet midt over. Vi har ikke oplevet, siden Kellogg i hvert fald, en kæmpe krise. Det har vi ikke oplevet. Og Gud skal lov for det. Men uden for adventisme, der findes der jo en underskov. Måske siges der er 40.000 organiserede trossamfund. Der kan være, der er 80.000. Det kommer meget ind på, hvordan man definerer dem osv. Men jeg har i hvert fald mærket personligt nu, i mine samtaler og venskaber med mennesker rundt omkring, at der findes en masse kristne i Danmark, som ikke tilhører nogen organiseret kirkesamfund. Og de er meget skeptiske over for al autoritet. De siger, nej, vi har været medlemmer i nogle kirker. Det var ikke godt. Det var noget dårlig måde, at tingene blev ledt på. Nu er vi frie, og det er bedre. Og jeg er blevet klar over, den mistillid, som de har over for hyrder, den har jeg selv haft. Langt hen ad vejen. Selvom jeg er blevet inden for adventismen, så har jeg set kritisk på mange, som har haft ansvar og sagt, der gjorde de fejl, og det der ville jeg ikke have gjort, og hvorfor gjorde de sådan, og hvorfor siger de sådan, og det skulle man gøre anderledes. Og hvis man gør det, hvis man kigger kritisk på ting og sager, på mennesker, så finder man altid en masse, fordi mennesker er mennesker, og de er ikke ufejlbarlige. Men det, som jeg har erkendt nu her efter en del år, det er, at jeg bliver nødt til at have tro på Jesus. Jeg bliver nødt til at glemme mennesker, og så se på Jesus, og så sige, okay, Jesus han sagde jo, at han vil bygge sin kirke på sig selv, på klippen. Så der er et fællesskab, der bygger på de her sande principper om at følge Jesus. Det må jo findes. Og jeg er klar over, at det ikke er kun i Adventistkirken, at der findes gode kristne fællesskaber. Der findes rigtig milde, kærlige, gode, fornuftige og fuldstændig gennemærlige kristne andre steder. Men jeg er sådan også glad for, at adventisternes historie er så fuld af betydningsfulde og tydelige begivenheder, der viser, at Gud havde en plan. I hvert fald med dem, der begyndte det. Og hvis han havde en plan med dem, der begyndte det, så må han også have en plan med os, som er aftagere til de her ting. Men jeg vil sige, at hvis vores fællesskab skal være godt, og hvis den her bøn, Jesus han havde, om at vi skal blive ét, skal opfyldes,
så tror jeg, så skal vi lære, specielt i vores tid her nu, hvor vi er blevet så individualistiske, fordi det er hele vores samfund, der har lært os i dag, på grund af vores kultur og vores historie, så har den lært os at være individualister. Det vil sige, du får allerede fra første dag, du træder ind i skolen og vide, nu skal du lære det her, og når du har lært det, så skal du komme med din version af det. Altså den her frihed, den her åbenhed, den gennemsyrer vores samfund, så vi lærer en masse om at gøre opmærksom på vores egne tanker og vores egne meninger og holdninger. Vi lærer utrolig lidt om at indordne os og finde harmoni i fællesskabet. Og derfor tror jeg, at vi kan se det tydeligt af, at vores fællesskaber i Danmark, for eksempel i skolerne, er meget, meget presset. Tingene er i opløsning på et eller andet niveau, fordi der er tydeligt, at der er noget omkring det at være et fællesskab, som vi mister mere og mere grebet på. Og det er vi som adventister jo ikke forskånet for, fordi vi er jo bare præget af det liv, vi lever med vores medborgere i kongeriget. Så nu har vi brug for at genopdage nogle ting om, hvordan Gud vil skabe orden. Og jeg har fundet ud af, at orden det begynder med mig, ved at jeg indordner mig under noget eller nogen. Så det vil jeg gerne spørge jer om, hvis I går og tænker nu og siger, hvem er det, jeg indordner mig under? Hvem følger jeg? Og så kan det jo være meget naturligt, at I ligesom mig siger, at jeg indordner mig ikke under nogen mennesker, fordi jeg er så skeptisk overfor, alle mennesker er fordærvede, korrupte, alle ledere, alle konger, alle politikere, de er til håbe fordærvede. Så også i kirken er der ikke nogen, jeg kan indordne mig under. Jeg kan kun indordne mig under nogle teorier, eller noget, jeg har læst, Ellen White har sagt, som jeg selvfølgelig udlægger på min måde. Er det sådan, vi tænker? Eller, tænk jer om nu, tror I på, at hvis Gud kunne tage et fejlende, faldet, syndigt menneske som Moses, dengang, han havde slået en mand ihjel, han var en morder, så kan han sende ham ud i ørkenen i 40 år, hvor han kunne gå og tænke lidt over nogle ting, og da han så var blevet så usikker på sig selv, fordi han var klar over, at han var en synder, så kan han meddele sig til ham i en brændende tornebusk og sige, Moses, det er tid nu. Nu skal du gå til Israel. Nu skal du gå til dit folk og befri dem. Og der er Moses bare sådan, nej, jeg egner mig overhovedet. Jeg kan jo ikke tale. Jeg duer ikke til det der. Hvis Gud kunne tage et menneske, som var en morder, og bruge ham, bare for at samle folket, for at meddele nogle ting til folket, kunne han gøre det igen? Kan han vel? Gud er jo den samme, og hvis han har brugt nogle måder at lede folk på i gamle dage, som fungerede, så er det jo ikke sikkert, at han kan finde på noget nyt i dag. Det kan være, at den gamle måde at lede mennesker på er stadigvæk den bedste. Så jeg opfordrer jer til, og mig selv også i allerhøjeste grad, til at gå og tænke over, hvem har jeg tillid til? Har jeg tillid til de her mennesker, fordi de er ufejlbarlige? Eller har jeg tillid til, at de trods deres fejlbarlighed har overgivet sig, sådan at Gud kan bruge dem? Har jeg set tegn på, at Gud bruger dem? Og hvis man ser et menneske og siger, jamen jeg kan se, at Gud bruger det menneske til at lede den her forsamling eller det her fællesskab, så synes jeg, man skal støtte op om det. Så skal man indordne sig, fordi det er rigtigt, og det er godt. Det tror jeg er begyndelsen til, at den enhed, som vi har brug for, den kan virkelig blive stærk. Da jeg forberedte mig til den her prædiken, så gik jeg sådan og tænkte på forskellige bibelske beretninger. Og så tænkte jeg over, at vi er i en svær situation, fordi lægen over alle læger, Jesus, han har jo stillet diagnosen på os og på hele den kristne menighed i dag. Han kalder os lunken. Det er diagnosen altså, at vi går rundt og bilder os selv nogle ting ind,
Og det kan faktisk være ret svært. Altså hvis du kommer til et menneske og siger, hør her, du har et problem, min ven. Og det menneske har kigget sig i spejlet og synes bare, det ser godt ud. Det er bare i orden, jeg har styr på mit liv. Jeg mangler ikke noget. Bliver du så populær ved at komme hen og sige, ven, jeg har set, der er noget galt med dig. Der bliver du overhovedet ikke populær. Altså det er en sikker måde at være upopulær på. Så Jesus gør sig selv upopulær i vores tid, ved faktisk at pege på os og sige, hør her, du er lunken. Samtidig med, at vi faktisk, når vi kigger os i spejlet, så... Fordi det står jo skrevet her, ikke sandt? Du siger, at du er rig. Du har alt. Du trænger ikke til noget. Men du er ikke klar over, at du er elendig og ynkværdig, fattig, blind og nøgen. Og derfor, siger Jesus, så råder jeg dig til hos mig at købe guld, så du kan blive rig, hvide klæder, så du ikke skal gå nøgen, og salve til dine øjne, så du kan få øjnene op for sandheden. Hvis den der diagnose, den er der, så vi bare må erkende rent intellektuelt, okay far, vi ved godt, at vi har kæmpe problemer. Det kan godt være, at vi ikke kan se det, fordi vores øjne er så blinde. Vi har ikke fået den der øjensalve på endnu, så vi kan se os selv i det rette lys. Hvad gør vi? Det jeg vil efterlade jer med, fordi jeg kan se, nu begynder jeg at blive lidt træt at se på. 3 ting, og specielt den anden. Satan fristede Jesus med 3 fristelser. Og når Satan gjorde det, så tog han jo ikke sine dårligste fristelser frem. Det ville være dumt af ham. Han vil tage sine bedste fristelser og sige, dem skal jeg prøve på Jesus. Jeg har haft held med den her måde at angribe folk på i tusindvis af år. Nu prøver jeg mine 3 bedste fristelser for at se, om jeg kan få krammet på Jesus. Den første, han fristede Jesus med, det var appetit. Har Satan haft held til at friste kristne mennesker og menigheder med appetit? På den måde, at hvis man havde en teologi, som kunne tillade, at man gør, hvad man har lyst til, samtidig med, at man siger, at man er et Guds barn, havde det ikke været fantastisk? Nu er Josva lige gået, men altså, jeg vil sige til ham, Josva, var det ikke lige det, du sagde, at når man er et Guds barn, så skal man gå Guds vej, og man kan ikke bare gøre, hvad man har lyst til. Jeg skal hilse at sige, der er mange teologiske strømninger og tanker, der handler om, at du kan lige præcis få lov til at gøre, hvad du har lyst til, samtidig med, at du er Guds barn. Det er meget fristende. Der er mange, der abonnerer på det. Og der står bare i Bibelen, buen er deres Gud. Maven er deres Gud, ikke sandt? Og det er et brud på det første bud. Du må ikke have andre guder end mig. Du skal sætte Gud først, men i virkeligheden så er det maven, du sætter først. Du bekender dig til at sige, jamen jeg følger Gud, jeg er Guds barn. Men maven får lov til at bestemme i hverdagen. Den er grim, og den bliver vi bare nødt til at komme ud over, hvis vi skal videre og komme ud af den her grimme Laodikea-sygdom, som vi er i. Men den anden fristelse, den er næsten lige så grim, og den truer fællesskabet endnu mere måske end den første. Satan sagde til Jesus, han tog ham med op på tinden af templet og sagde, styrt dig nu ud, Jesus, fordi der står skrevet, englene skal bære dig på hænder og fødder. Hvad var fristelsen i det? Altså, har du lyst til at hoppe ud fra et højt hus? Nej, det er jeg heller ikke. Så hvorfor skulle Jesus føle sig fristet til at hoppe ud fra toppen af kirken og slå sig? Han skulle bevise noget. Aha. Prøv lige at se her. Hvis du er et menneske, og du kommer og siger, hvem er jeg? Hvad skal jeg? Hvor skal jeg gøre det hen? Altså, du søger efter din identitet. Hvis der så er en, der visker dig i øret og siger, hør nu her, Angela. Du er ikke som alle de andre. Du er noget specielt. Nu skal du bare høre. Nu har jeg nogle idéer til dig. Og du skal se, hvor smart og dygtigt og klogt det her det er. Og når du har set det, så skal du fortælle det til alle de andre. Fordi du er ikke normal, eller du er ikke almindelig. Du er unik. I ved godt, der er en butik, der hedder Unik. Og den gør bare tyk grin med, at vi alle sammen i dag
har lyst til at være noget specielt. Vi har ikke lyst til at være ligesom den grå masse. Så hvis nu en engel havde sagt til os, hop nu ud fra toppen af dette træ, og så vil englene gribe dig, og det selv var en engel, der sagde det til dig, vil du gøre det? Vil du på en eller anden måde gerne vise omverdenen, jeg er noget specielt? Det lyder måske lidt mærkeligt at sige, at jeg vil hoppe ud fra et højt hus. Det er stadigvæk svært. Men at stille sig frem i en forsamling og sige, jeg har en idé, jeg har et synspunkt, jeg har en måde at læse det her skriftsted på, eller jeg har drømt i en drøm i nat, eller Gud har talt til mig, sådan og sådan og sådan og sådan og sådan og sådan. Og så kan det være, at fællesskabet siger, nå, har Gud det? Jamen, det kan vi jo ikke benægte. Hvis du siger, at Gud har sagt det til dig, så kan det jo godt være, at Gud har sagt det til dig. Og fred være med det. Man må gerne tro på, hvad man vil, og man må have de tanker, som man har, helt i fred. Det er jo bare det, når man er i et fællesskab, og så giver udtryk for de tanker. Og specielt, hvis man så siger, Gud har vist mig, hvad du skal gøre. Så begynder det at blive lidt svært. Fordi hvis du kommer til mig og siger, hey, jeg så i en drøm i nat, at Gud sagde til mig, at du skal tørre mine sko. Så skal jeg jo ligesom vide, var det Gud, der sagde det til dig, eller var det ikke? Og sådan har menigheden igennem århundreder og årtusinder haft mennesker, der hele tiden kommer med nye idéer. Og sådan skal det være. Der skal være plads til nye idéer. Men så skal menigheden også have lov til at sige, hør nu her, vi har hørt den idé der med, at du siger, at vi skal gøre sådan og sådan. Og vi har vurderet det. Vi har tænkt over det. Og vi er kommet frem til, at det er ikke så vigtigt, det du siger der. Og vi kan ikke sætte det i den sammenhæng, som du gør. Vi ser det lidt på en anden måde. Så vi synes bare, du skal tie stille. Hvordan har moderne mennesker med det? Og få at vide, nu har vi hørt din idé. Tak, bare sæt dig ned igen. Nej. Vi har lært hele vores liv, at vi skal gøre opmærksom på os selv. Vi skal kæmpe for vores synspunkter. Vi skal ikke give op. Og når der så i menigheden bliver sagt, rolig, ikke mere snak om det. Det har moderne mennesker utrolig svært ved at indordne sig under. Så jeg tror, jeg vil efterlade med den her tanke nu, at vi er omgivet af en verden. Jeg havde 3 ting. Jo, jeg ved det godt, men der er meget uro, og folk er sådan, og klokken er jo 1:30 ifølge klokken, men den er nok 1:30 i virkeligheden jo. Jeg har det maks til klokken 1. Nej, vi har ikke til klokken 1. Okay, så jeg skal til at blive færdig. Så I får det sidste point her, og så er jeg færdig. Moderne mennesker er utrolig ensomme. Storbyerne er fuld af mennesker, som er urolige og kæmper med, hvem er jeg, hvad skal jeg, og hvor skal jeg gøre det henne? Det er helt normalt, og vi ser det i de her moderne tilværelser, som vi lever i dag. Disse mennesker savner et fællesskab. De drømmer om at være en del af det ideelle fællesskab. Og det er Guds rige, fordi Guds rige bygger på kærlighed. Og Guds rige er det perfekte samfund mellem mennesker. Men præcis de samme mennesker, som længes efter det ideelle fællesskab, har en frygtelig masse, de skal have lært for at være med i det. Fordi det kræver noget af os alle sammen. Så jeg tror virkelig, at menighedens tid er kommet. Jeg tror på, at hvis vi formår selv at få lært at ydmyge os og indordne os under hinanden og sige, tak, nu har vi hørt det der, vi behøver ikke at høre mere om det. Og så acceptere det og sige, okay, fair nok, jeg har sagt det, og hvis Gud vil have det skal frem, så skal det jo nok komme frem, også uden at jeg råber og skriger om det. Så slapper jeg bare af og bliver et roligt lam i fællesskabets midte. Hvis vi kunne få det lært, så kunne vi også hjælpe andre til at lære det. Men det kræver selvfølgelig stor tålmodighed af os, fordi når det begynder at komme mennesker ind, som længes efter fællesskabet, men har alle de her ting, og har måske lyttet til djævlen, der viskede, du er noget specielt. Nu skal du komme
og vise dem alle sammen, hvad du har set og hørt og forstået. Så er der en lang vej for dem at komme ned og falde til ro og sige, ja, okay. Jeg er bare en af Guds mange får. Og det er ikke min sandhed, og det er ikke din sandhed. Det er vores sandhed. Det er vores fælles platform, vi står på. Så jeg skal bare falde til ro. Ej, så tror jeg virkelig, så er vi hastigt på vej til at gøre os klar til Jesu genkomst. Fordi vi skal først have vækkelse. Vi skal først give verden et tydeligt vidnesbyrd om, hvad Guds rige handler om. Så vil der komme trængselstider, fordi djævlen er jo ikke passiv. Hvis vi gør det, Gud har bedt os om, og får held med det, fordi Gud hjælper os med det, så vil vi opleve djævlen komme med bål og brand og søndagslov og alt muligt. Kommer bare bagefter. Djævlen har ikke så travlt med os lige nu, fordi vi er langt, måske, det ved jeg ikke, det er jo lægen, den øverste læge, Jesus, der ved, om vi er tæt på eller langt fra. Men det kan jo være, at vi stadigvæk har et stykke vej at gå. Danmark har i hvert fald ikke opdaget os. Det har de altså ikke. Vi er usynlige. Men Gud giver, at vi bare må finde sammen og blive ét. Falde til ro og sige, ja Gud, du har forudsagt det her, du har en plan. Og jeg er bare en lille brik i dit store spil. Så Gud velsigne jer alle sammen. Læs den her derhjemme. Og lad os få en vækkelse, fordi det har vi bedt om.